Og vi er Riff Gård. Og som I kan se, så er der sket lidt nyt her. Vi har fået lidt nyt grej hjem, som vi skal prøve at teste. Der kom nogle lækre tasker. Og der kom en masse nye lækre stænger, som vi vil prøve at vise jer lidt af. Vi når ikke at fiske med masser i dag, men giv lige sådan en chance for at se, hvad fremtiden byder her. Sådan til sådan en taske ud. Typisk små dele. Det er spoons. Jo. Det skal vi nok kigge mere på. Sådan en bombardertask. Lige hurtigt række lidt i den her, så man kan se, at man kan stoppe sin glas i. Og fløj i. Og lidt bombarder i. Så kommer der de næste dage en dansk serie her, Danish Edition, og der har de både lavet bombarderstænger og de der spoonstænger. Skal vi også nok vise i videoerne fremover, så vi kan prøve at få en vurdering af, hvad de virker. Der kommer en serie, det her Dogstick, med nogle meget, meget følsomme, fine, fra alt fra spoonstænger til bombarderstænger til lidt fløjstænger. Men dogserien kan jeg se, der er en meget følsom, tydelig spids på. Tiltaler mig rigtig meget. Ruller også noget med. Så kommer den chakra-serie, der er spoonstænger i forskellige kulfibertyper. Og der er en fløjestang i forskellige længder. Og der er en bombarderstang. Så der er også hele programmet. Selvfølgelig liner, hjul og alt sådan nogle ting, der matcher til. I den stil, som jeg godt kan lide. Store spoler, lang kast. Chakra-serien har også nogle performance-serier. Der kan I prøve at se, hvad der er gejlet lidt ekstra for detaljerne. Koster en lille bitte smule mere. Og en lækker bombarderstang herfra med også. Så masser af nyt spændende i fremtiden, som vi skal igennem. Det var bare lige en appetitvækker til jer, ikke? Og så går vi i gang med at fiske. Jeg har Charlie og Emil på besøg. Og de jagter rundt for at finde de her fisk. Og jeg håber, vi kommer til at få lidt fisk på kamera også til jer. Tre gange? Ja, fordi det var her for, den havde fået skyld for at være blind. Det var godt nok sløv til gengæld. Den har bare givet op med det samme. Nej, det var da godt nok. Med det samme, man kastede til den, så gik den hen. Nå, så den vil godt have den der form for... Men ja, den skal bare lige tikkes lidt. Altså, men et stykke væk, så kom den. Lige nede foran, det gad den sgu ikke. Okay. Jamen, en mere. Ej, ja, det var på den nye der. Det var da dejligt. Jeg fik venlig, den også. Den kunne også fange fisk. Den er fandme meget fin. Jeg kan godt lide farverne. Ja, så den er så let, ikke? Den vejer jo fandme ingenting. Du kan næsten få den til at stå stille. Det er spændende at se, om det bliver en hit. Ja. Ny sommerblink. Holy crap, man. Det er løgn. Det var nok den, der stod der. Jamen, og den... Det er bare at give dig et nyt blink, så kører det, hva'? Det var fandme godt nok. Hold den er indvidet, det blink, der er nu, du. Ej. Held tillykke, man. Første kast, anden kast til den, så kom den, hva'? Den steg fuck, helt op. Man. Den stod helt nede. Man kunne lige ane den sådan. Det var nok den der anden fra. Ej, den var pæn. Yes. Hold da kæft, mand. Det er den nye her for Iron Trout af. Jeg aner ikke, hvad den her er nu. Fanger så nogle fisk her. Fandme enig. Det er godt nok flot, hva'? Ja. Nå, tag fingrene, og så... Ja. Så har jeg rigget sådan en her, en chakra i 360. Den har en kastvægte af 2-10 gram. Perfekt stang til, se det minder lidt om en tremorella-stang. Den er tredelt, og det er en fløjstang. Så alle dine tremorella-fløj, din fightstick og alle de ting og sager, dem har du her på en tredelt stang. Og jeg er spændt på. Det tager lidt længere tid at sætte op end en tremorella-stang, men til dem, der ikke er til tremorella- og teleskopstænger, så det her er en fascinerende ny måde at fiske på. Altså,
Lækker, lækker fløjkæp. Og det er bare effektivt, det der fløjfiskeri. Det er fantastisk at se, hvordan den der prop, den forsvinder ned. Prøv at se, hvordan det er. Nå, fløjserien, jeg har med i dag, det er den fra Paladin af. Og hvilket kan se det derude, men utrolig, utrolig tydeligt, nemt at registrere. Og når jeg er så vild med det fløjfiskeri, så er det fordi, det er så fint afstemt, ligesom til medfiskeri, at fløjet, der har en bæreevne. Det her fløjet er et bæreevne på 4 gram. Og så sætter jeg simpelthen bare lidt under 4 gram på. I det her tilfælde har jeg sat 3,5 gram på. Og når den er så fint afstemt der med kun en halv grams modstand i overskud, jamen, så er det kun en halv gram fisken skal trække i, så har den i munden. Det giver mig bare nogle muligheder for at fange nogle fisk, der er utrolig svære nogle dage. Og jeg kan lynhurtigt justere min dybde at fiske i. Noget, som jeg ikke kan ved traditionelt bombarderfiskeri. Den dybde, jeg fisker lige nu, det er afstanden fra mit bly af op til mit fløje. Hvis jeg tror, fisken går højere i vandet, så ender det bare. Nu fisker jeg på en halv meters dybde, og så er jeg klar der. Vi prøver lidt dybere. Det er grunden til, at vi har en lang stang. Så kan vi bedre styre de her dybder lidt. Med sådan en stang her til fløjfiskeri kan vi også finde i 2,40 meter. Til dem, der synes, det er alt for langt stum, sådan en her. Så har den bare en kastevægt, der måske her op til 6-7 gram i stedet for. Og det her det er kun 4 grams fløj med 3,5 gram bly, så vi er under 4 gram her.